I denne videoen vil vi introducere dig til den gratis Traders Diary. Lad os koble dagbogen til Bitget-børsen og se på grænsesnittet. Traders Diary er en gratis online tjeneste for at analysere handler. Det hjælper tradere med at spore handelsresultater, identificere fejl og forbedre strategien deres. Hvad kan Traders Diaries gøre? Automatisk import af data fra populære børser. Detaljeret transaktionsanalyse, fortjeneste og tab, statistik over instrumenter, tid, strategier og mye mere. Praktisk grænsesnit for at tage notater og kommentarer på transaktioner. Hvordan koble til? Her er trinvise instruktioner. Trin 1. Opret eller log på Bitget-kontoen din. Hvis du ikke har en konto, registrer dig på den officielle netsiden. Fuldfør bekræftelsesprocessen for at aktivere profilen din. Trin 2. Lag API-nøgler på Bitget. Gå til kontoen din, vælg avataren din i øverste højre hjørne og find delen API Management. Opret et nyt API, for eksempel kaldt CS-kalp. Bekræft oprettelsen af API-nøglen via e-post eller tofaktor-autentisering. Lagre nøglerne slik du trænger dem til næste trin. Trin 3. Koble dagbogen din til Bitget. Åbne tradersdiaries.com og gå til indstillingsdelen. Vælg Bitget fra listen over støttede udvekslinger. Skriv ind API-nøglen, hemmelig nøgkel og passord. Lagre indstillingene og følg instruktionerne på skærmen for at bekræfte tilkoblingen. Efter vellykket tilkobling vil information fra kontoen din på børsen vises i dagbogen, og du vil kunne se fortjeneste og tab for hver handel. Vurder hvilke aftaler, som var vellykkede, og hvor det er rum for forbedring. Aftaledetaljer. Åbnings- og stenketider, volumen, ind- og udgangspriser. Grafer og statistik. Visuel analyse. Resultatfordeling efter dager, instrumenter, strategier. Individuelle notater. Læg til kommentarer til handler for at fange tankene og idéene dine. Ved hjælp af Traders Diary vil du få et komplet billede af handlen din. Du vil kunne identificere svagheder og fokusere på at forbedre resultatene dine. Du kan registrere din dagbog gratis ved at bruge QR-koden eller linken i beskrivelsen.